Hej, jeg vil gerne fortælle noget om dykkerstig, og hvad han bliver påvirket af, når han dykker. Og for lige at nævne det, så er dykkerstig en dansk rekordslående fridykker. Udover at dykkerstig skal være god til at holde vejret, så er der en del ting, der påvirker ham, når han dykker. Og det er blandt andet tryk. Og det er selvfølgelig tryk i stillestående væsker. Eller, vi antager, at det er stillestående væsker. Og ja, tryk det er defineret ved kraft gange areal. Det har enheden, det har en del forskellige enheder, men det er sådan det mest brugte er Pascal, som bare SI-enheden, og ATM. Og 1 ATM, det er 101,3 Pascal, og det er normaltrykket ved jorden, så overflade. Tryk, det har symbolet P, altså lille p. Og ja, og det som dykkerstig han bliver påvirket af, det er altså trykket her, som er lige P0, som er normaltrykket, gange densiteten, altså densiteten af vandet selvfølgelig, gange G, og G det er 9,82 newton per kilo, og det er tyngdeaccelerationen i Danmark. Og den der varierer af, hvor man geografisk er. Men i Danmark er den 9,82. Og alt det gange med højden. Og det er selvfølgelig højden af, hvor dybt den er nede, så man kan også kalde det dybden, når det nu er dykkerstigs tilfælde. Ja. Så udover det, så er der selvfølgelig også en opdrift. Og der er opdriften, som er givet ved, altså F op, som er ligesom kraften, der modvirker ham, altså der skubber ham op. Og den er så densiteten af vandet gange volumen af vandet, altså og så gange tyngdeaccelerationen. Og altså VV, altså volumen af vandet, eller det er ligesom det volumen af det fortrængte den fortrængende vandmængde. Så det vil sige, at hvis man nu har dykkerstig, og så skubber hele ham ned i vandet, så er det hans volumen, der sådan set er VV. Da hans volumen må være lige så meget, som der er, som vand, der er blevet fortrængt. Yes. Så udover det, så er densiteten, den skal selvfølgelig også lige forklaret hurtigt. Og densiteten, det er, eller ja, det er sådan, det har symbolet rho. Det er det her. Og den defineres ved massen divideret med volumen. Ja. Og det har den officielle SI-enhed. Densitet er lige med kilo per kubikmeter. Ja. Så er der selvfølgelig også noget tyngdekraft, udover trykket og opdriften. Og tyngdekraften, det er ja, altså det virker sig fra angrebspunktet, og når man definerer tyngdekraft, så bruger man pile, som repræsenterer for altså hvor stor kraften er, og hvilken retning den har. Kraften vi arbejder med, den har enhed Newton. Og det kan fx være tyngdekraft, men det kan fx også være opdrift. Men tyngdekraften, den er defineret ved der skulle så godt nok stå Ft der, men det gjorde der så ikke. Gange massen, gange tyngdeaccelerationen. Ja. Hvor tyngdeaccelerationen er så i Danmark 9,82, som jeg allerede har sagt. Jo, og så kraft, det har symbolet F for force. Ja. Og det er jo så alle de ting her, som man så bliver påvirket af, når han så dykker. Og det var sådan set mit begrebskort. Så tak. Oh my god, what the